Så er der stemningsbilleder fra Vegas igen. Den her gang, ja, man kan næsten regne ud, hvilket hotel jeg står på nuværende tidspunkt. Og ja, selvom det ser ud som, at det her det måske er udenfor, så står jeg faktisk indenfor på et hotel. Faktisk på anden etage. Jeg bliver overrasket hver gang jeg er herinde, at de sejler rundt i de her gondoler her på anden etage. Jeg synes, det er fuldstændig vildt. Altså den himmel, der er lavet, prøv at lægge mærke til det. Det ser fuldstændig ud som, man går udenfor. Så ligger der eksklusive butikker herinde og restauranter. Ja, fantastisk sted. Venetian Hotel. Vi har lige været inde på vores yndlingsrestaurant, stort set indtil videre her i Las Vegas. En lille italiensk restaurant, der laver de mest fantastiske pasta-retter og ting og sager til rimelige penge. Og så står den vist på noget poker her. Klokken er 9:30 på nuværende tidspunkt, så står den vist på poker resten af natten. Så vi håber, vi vinder nogle penge. Ha' det godt.